Mor sine ønsker op, vi får med dejlig chokolade og kager til. Ja. Hurra! Hurra! Og det lange hurra! Og det korte? Så er det så kom den så op. For han er så ung og det plejer jo at instrumenter. Nå ja. Trommer. Patrick, der skal Patrick, du skal vælge nogle instrumenter. Det er du generet? Jo. Trommer? Nå, guitar. Og hvad mere? Og fløjte? Kan I huske noget? Guitar. Ja, men kan I huske... Nej. Er det... Nå... Det er den anden. Det er den, jeg kun kan spille. Hvordan er det nu? Den siger...